Zelda cagade. Nu kommer den. MGP-missionen. Det er helt vildt. Jeg skal til MGP-audition. Så kommer jeg i fjernsynet. Det her, det er Carl. Og Carl, han er flyttet fra Jylland til København. Se på mig. Hvorfor sender du den ikke hjem til MGP? Jeg må ikke for min far. Spil væk, jeg er lige klar. Du skal med til den konkurrence. Men hvordan har du tænkt dig, det skulle lade sig gøre? Jeg finder på lov. Jeg finder på lov. Kære far og mor, jeg er taget på en mission. Han skriver, at han er taget på en hemmelig mission. Hvor plejer de at være sammen? Fuck. Din søn har kidnappet min datter. Det er de! Vi står her hjemmefra. Det er jo helt sindssygt. Det er svært at få dig ind til det her. Ved du hvad, Sosa? Jeg tror, det er en rest, men du vinder den der X-faktor der. MGP. Hvordan det ender, må du vente med at se. MGP-missionen kommer snart i din biograf.